Velkommen på Gul Klud til en, vi kan godt kalde det en feature-video, en helt speciel video med en bueskytte. Så tænker du, Gul Klud, amerikansk fodbold, bueskytte, hvad har det med hinanden at gøre? Det er fordi ham der, han var engang bueskytte, og nu er han the man, Andreas Knappe, UConn Huskies, right tackle, starting right tackle, kaptajn, og nu i dit sidste år med college football. Hvordan har det været? Det har været fedt. Det har været super hektisk. Især også kom ind i det sidste år her har været meget hektisk. Men alle fire år har været hektisk også, fordi vi har haft et par head coaches, og jeg har spillet nogle forskellige positioner lidt af hvert, ikke? Og blive skiftet fra kun at have spillet defense til at skulle over og spille offense. Det har også været noget af en omvæltning, ikke? Men det har været mit livs oplevelse, kan jeg vist roligt sige indtil videre. Så, det har været meget intens, men super fedt. Og dit livs oplevelse, hvor gammel er du nu? Jeg bliver 25 næste uge. Okay, tillykke med det. Tak. Nå, jamen, altså, du rykker jo fra defense til offense. Mm-hmm. Altså, selvfølgelig er det en stor omvæltning, men det må jo også på en eller anden måde have været altså, næsten det bedste, der kunne ske for dig, fordi at du kommer ind og starter, og bliver mere, du bliver faktisk en stjerne på holdet. Ja, det har helt klart været, det har været en rigtig fed ting for mig, og det har også været godt for mig personligt. Og det har også hjulpet, at jeg har spillet defense i college, ikke? Og ligesom forstået mange ting på den side af bolden, og så ligesom komme over på den anden. Og så har der har været tiltro til mig fra alt staff og coaching staff osv. Og det har sgu hjulpet mig meget, det var nok noget med, det har hjulpet mig meget på vej med hvad jeg har lavet. Altså, når man læser om dig, og når man hører folk udtale sig om dig, så er der mange, som roser dig et for det, du kan på banen, men også alt det, du kan udenfor, og også dit intellekt. Det må også have været, ikke sige let for dig, men det må have hjulpet dig meget på vej, at det måske var forholdsvis nemt for dig at sætte dig ind i playbooken og forskellige andre ting. Jo, det er helt sikkert. Det er helt sikkert en af de ting, der har hjulpet mig også meget, at jeg ligesom har haft en, ikke let, men jeg har haft en lettere end andre, ved at, ligesom at fange de der små ting og de der små nuancer i playbooken og de små regler, der er ved de forskellige spillere ting og sager. Det har jo meget rigtig meget på vej også. Nu sidder jeg sådan og kigger lidt på dig her. Folk er måske sådan lidt svært ved lige at se, hvor stor du er. Er du ikke lige på at rejse op for mig? That's a big dude! Oh, sorry. Vi holder den lige der, sætter mig ned igen. Hvor stor er du nu? Jamen jeg har fået at vide, at jeg ikke må tage mere på nu, så jeg ligger på 148 kilo. Så nu håber jeg ikke, at jeg har taget på, mens jeg har været hjemme. Har du været spist god mad herhjemme? Ja, det har jeg. Jeg har fået flæskesteg og tarteletter og alt muligt godt. Er det mors specialiteter? Ja, mor også, og nu har jeg kammeraters mødre og noget. De vil alle sammen gerne lave noget godt dansk mad til mig. Det er da lækkert at komme hjem til, ikke? Fedt. Nå. 148 kilo, og hvad med højden? Ja, det er 2,7 meter, 6, 9 meter. Jeg tror, jeg har måske sunket en centimeter eller sådan noget i college, fordi da NFL var ude og måle os her i foråret, der var jeg 6 eller sådan noget, så lige over 8,5 inches. Okay. Så ja, 2,6 cirka. Okay. 2,6 tror jeg. Altså om det er 206 eller 207, det gør nok ikke en stor forskel. Nej, det tror jeg heller ikke. Men det er jo lidt interessant, NFL har været ude og måle dig. Hvad er der af opmærksomhed omkring dig og din fremtidige status, fordi du går vel... Hvornår går du i draften? Det vil være næste år, 2017. Ja. Så du spiller den her sæson nu? Ja. Du er starting right tackle, og NFL har allerede været ude ligesom at tage mål og besigtige dig. Hvordan fungerer den proces? Jamen, den fungerer faktisk i... Den fungerer sammen med vores pro day, som alle skolerne har. Der tager man så rising seniors, og så tager vi faktisk Wonderlic-testen, som er sådan en... Har du taget Wonderlic'en? Ja, det har jeg. Ja. Lige til dem, som ikke ved, hvor Wonderlic'en er, så er det sådan en slags intelligenstest med 50 spørgsmål, er det rigtigt? Jo. Og altså, der er mange, som er kommet ind i NFL ved at svare 12, eller 13 eller 14 rigtigt. Jeg tror faktisk, Dan Marino, quarterbacken, havde 14 rigtigt. Ja. Hvor mange havde Andreas Knappe? Det fik vi ikke at vide. Og du ved det ikke nu? Nej, det er det, der er lidt sjovt ved det også. Men jeg nåede at svare på, var det 35 af dem? Så det var stadig forholdsvis, det gik okay, synes jeg. Og så efter det, så går man ind, og så sætter de jo deres egen measuring tape op ad en væg, og tænker sig, at du ved om at kun stå i dit undertøj, og så bliver du målt, og så måler de din størrelse på dine hænder, og du får lov til at stille dig på vægten, og så kan de se, hvad du vejer, og ting og sager. Så
det var lidt en speciel oplevelse også, fordi det var lige inden alt det andet, der havde med Pro Day at gøre, at de gjorde det. Så det er det lidt ekstra hype sådan omkring det for mig personligt. Og så er det klart, så må der også være en masse interesse fra agent og folk, som gerne vil tilknytte dig. Hvordan er den proces? Altså, hvordan fungerer det? Jamen, det fungerer ved, at jeg må snakke med dem alt, hvad jeg har lyst til, men jeg kan ikke sige til dem, at du skal være min agent, eller at jeg vil have det her fra dig, eller noget som helst. De må ikke give mig noget, og jeg må ikke love dem noget heller. Så det er meget at komme til at lære de her for agenter at kende. Altså, hvad er de som mennesker, og hvordan er de at snakke med, om det er nogen, jeg vil sætte min lid til, vil have min interesse i min fremtid. Så det er meget det går ud på. Så der er nogen, der er mere seriøse end andre, der er et par spredebasser og hister her? Og... Ja, men det er jo... Ja, og så er der nogen, der bare ikke sådan klikker så godt med en som person, ja. Og så er der andre, hvor man tænker, hold op, det kunne være meget cool, hvis det var ham. I en alder af 21, der kommer du på college i USA, og nu her 4 år senere, så er der agenter, der ringer til dig, NFL er ude og måler dig op, altså... Og altså med stor sandsynlighed, altså så får du chancen i en eller anden form for training camp, enten så bliver du draftet, eller også kommer du ind som free agent. Altså, hvad for en tankeproces danner du dig omkring det? Jeg synes det... nogle gange så niver jeg mig lidt i armen, for ligesom at lige finde ud af, at det her det er egentlig virkeligt. Fordi jeg synes det er vildt, og jeg synes det er... Jamen, det er jo fantastisk et eller andet sted, men jeg har heldigvis også nogle gode folk omkring mig, der er gode til at minde mig om, jamen det er jo alt det arbejde, du har lavet indtil videre, der har fået dig til, hvor du er nu, så du skal ikke lægge mindre arbejde i det nu nærmere mere. Så det synes jeg, det er lidt de tanker, jeg gør. Det er sådan lidt, man er ikke bange eller skræmt, men det, jeg synes, det er meget motiverende, fordi at det betyder, at jeg har gjort et eller andet rigtigt indtil videre, så hvis jeg fortsætter på den... Med det arbejde, jeg har lagt i det, så vil det måske kunne bære frugt, ikke? Der er blevet draftet en del europæer her igennem de seneste sæsoner, Bjørn Werner og et par stykker andre, og så jo Moritz Bøhringer i år, ikke, som kommer direkte fra Tyskland. Det her med, at der er europæer, som pludselig bliver draftet, er det noget, som du tror hjælper dig? Noget, altså, hvor folk siger, okay, jamen, altså, de skal godt spille bold? Ja, men jeg tror da helt sikkert, det er noget, der kunne hjælpe, men jeg tror måske også, det sagtens kan være noget, der kunne være skidt. Det kommer selvfølgelig an på, hvordan de folk, der bliver draftet og bliver taget, de spiller. Det kommer helt an på, hvordan de er i training camps osv. osv. Så hvis de gør det godt, så tænker jeg da helt sikkert, at en klub tænker, nej, så kan vi da godt prøve med nogle andre også. Hvor derimod, hvis det er en dårlig oplevelse, så kan det godt være, at de er lidt mere påpasselige. Men altså, jeg tror ikke som udgangspunkt, det er noget, der sådan virkelig benefitter mig eller arbejder imod mig så meget, men jeg tror måske, det er bare sådan en lille ting, de tænker, at vi har haft noget okay erfaring med det her før. Ja. Så det er mere et spørgsmål om, hvad du kan og hvad du viser på til kampen, og hvad NFL ser i dig, og hvad klubberne selvfølgelig ser? Jamen lige præcis, jeg tror, det har rigtig meget med vores altså game tape at gøre, og så er det meget med, hvordan interviews og så videre går også, fordi det er jo det samme som med agenterne, ikke? Hvis de synes, at jeg klinger godt med dem, og så vil der også være større chance, med mindre, altså, så er der jo så måske også nogen, der tænker, ej, ham bryder vi os ikke om, eller et eller andet, det ved jeg ikke. Og sådan er det jo bare. Så jeg tror også, man selv har en ret stor indflydelse på det, og at og du selv har meget at sige i det der. Og så, du er i Danmark nu, du tager faktisk i morgen tilbage til USA. Ja. Hvad sker der her hen over sommeren, og så selvfølgelig efterår, hvor du skal spille? Jamen, hele juni og juli her, det bliver jeg selvfølgelig undtaget af 4th of July, og så er der i morgen er også en helligdag derovre, men der lander jeg, så det passer meget godt. Det er jo bare træning, og så min skolegang, der skal passes. Vi går i sommerskole, fordi det, ellers må vi heller ikke træne der, så det er tilrettelagt på den måde, at I sørger for at få noget sommerskole, så I kan få lov til at træne? Ja, men det er jo fordi, vi vil jo gerne træne sammen som hold. Det er fantastisk at komme hjem et par uger, men man savner også hurtigt den der holdånd og det der sammenhold, der er på sådan et hold, ikke? Så det er helt sikkert noget, der betyder noget. Og der kvæg det, så bliver vi jo nødt til at ligesom have noget skole, og det er også det, der har hjulpet mig til, at jeg læser min anden bachelor nu derovre, ikke? Og også at mange folk kommer igennem skolesystemet i ordentlig tid, at de kan få lov til at læse lidt ekstra der om sommeren. Man hører tit, eller man har hørt nogle historier om folk, som er sådan blevet hjulpet igennem
med at få lidt bedre karakter, end de egentlig fortjente. Er det også den, du er på? Nej. Heldigvis ikke. Du sagde lige før anden bachelor. Hvad er din første bachelor? Min første bachelor, det er kommunikation, og så lige den anden, jeg er i gang med nu, det er statskundskab, så det er amerikansk politik og statskundskab. Det er alligevel rimelig sejt. Det er interessant i hvert fald. Ja. Det er jo en stor skole, UConn. Hvor mange elever går der? Der er tre campuses, men på den main campus, jeg går på, det er 25.000 elever, så er der jo faculty og ting og sager ud over det også. Og fodboldspillere er jo, som på alle andre skoler, meget, meget populære. Nu har du jo en ret markant størrelse. Altså sådan, kan du gå i fred, eller hvordan er det? Heldigvis så tror jeg faktisk, at min størrelse hjælper mig lidt der. Don't mess with the big dude. Lige præcis. Jeg kan godt mærke, at mange af de folk, der er der, de er ikke rigtig sådan tør at snakke til mig. Så hvis jeg ikke sådan egentlig tager kontakt til folk, så behøver jeg ikke snakke med så mange. Der er selvfølgelig nogen, altså du ved, i løbet af sæsonen, sådan noget, der vil altid være den der, hey, god kamp og tillykke og sådan noget. Og det er jo bare super fedt, men sådan helt... Helt generelt kan jeg sådan gå nogenlunde uforstyrret, hvis jeg har lyst til det, altså. Ja. Og hvad med holdet? Hvad er din rolle der, sådan udover selvfølgelig at spille right tackle? Jamen altså, jeg er jo lidt ældre end mange af de andre derovre, så for nogen tror jeg har lidt den der storebror-rolle. Altså, jeg behøver ikke nødvendigvis være folks bedste ven, og det har jeg det fint med, fordi at jeg har også nogle meninger og nogle holdninger, og dem er jeg ikke så bange for at sige. Så jeg tror lidt, jeg har den der lidt storbror-agtige rolle for mange af de yngre knejder, der kommer ind. Og så ellers, så er det jo... prøver jo bare at lead by example og ligesom få folk til at arbejde lige så hårdt, eller blive inspireret af andre, der arbejder hårdt, ikke? Og så få alle folk trukket med. Mm. Og det er spillerne, men det virker også som om, at dine coaches er meget imponeret over dig. Kommer det til at betyde noget også, at det er sådan, at de måske har et godt ord at lægge ind for dig til kommende NFL-klubber? Jamen altså, jeg er da sikker på, at klubberne vil snakke med mine coaches og høre, hvad han er for en person, og hvordan er han både uden for banen, men også på banen og ting og sager. Så, altså, det er jo... Jeg tror da på, at de nok også har noget at sige. Altså, hvis jeg nu var en idiot til træning, eller jeg fandme bare ikke gad noget som helst, eller et eller andet, ikke? Altså, så vil de nok også sige, altså, arbejdsmoralen er måske ikke lige der, hvor den skal være. Men jeg tror ikke, det vil være som sådan noget, hvor de vil sige ned, altså sådan snak ned om en og prøve at gøre det værre for en, fordi det er den type mennesker, er de ikke. Men altså, jeg tror da helt klart, at de har noget, jeg ved, at de har noget positivt at sige, fordi vi har meget åbent forhold mellem vores trænere og vores spillere, ikke? Så det tror jeg da helt sikkert, de har. Kommer sæsonen her i efteråret, som så bliver din sidste. Hvad er forhåbningerne for holdet, og hvad er dine egne forhåbninger? Jeg skal bare vinde. Altså, det virker lidt underligt at sige, men altså, jeg har taget tingene indtil videre en dag ad gangen, og det bliver også det, jeg gør resten af min tid derovre, og det er den der, hvis man ikke går ind til en kamp og forventer at vinde, hvor fanden spiller man den så? Altså, så et eller andet sted, jeg vil bare vinde. Både for min egen skyld, men lige så meget for mit holds skyld. Og så lad os lige her til sidst få sat nogle tal på, sådan noget med, altså, hvor meget bænkpresser du? Jeg havde på stangen i foråret, der havde jeg 185 kilo på. Det var tungt. Det skal jeg gerne indrømme. Ja, det er alligevel meget godt. Med den længde arm, jeg havde, der var min vores fysiske træner, han var ret imponeret. Ja. Så det synes jeg var fedt. Ja. 225, den har jeg... Ja, det er lige omkring 100 kilo, det er sådan en standardtest. Ja, hvor mange tager du der? Det er 26. 26? Ja, hvis du går ind og kigger på tackles, der er 6-8, så ligger det også forholdsvis højt. Og gør det det? Ja, jeg synes, det lyder mange. Det er ikke ligesom de der helt korte, der har arme, der er halvt så langt som mine. Nå, nej, men jeg synes, 42, jeg, nej, nej, det er ikke godt, men jeg synes 26 lyder mange faktisk. Ja, det er hårdt. Jeg synes, det er hårdt, men altså, det ramte jeg her i foråret også. Der ramte jeg 26 i det. Og, ja, jeg kan ikke rigtig huske tallene på broad jump og vertical og sådan noget. Nej, hvad med squat? Jamen, vi kører ikke rigtig one rep maxes i det, men mener mit kalkulerede max ligger på omkring 610 pund eller sådan noget, sådan den stil.
efter, hvad er det, 305, omkring 270 kilo. Ja, det er ikke voldsomt højt. Til gengæld min benpres, den er ret høj, det er 1500 pund. Nice. Så den er ret god. Jeg har prøvet, eller ikke prøvet, her også i foråret i løbet af off-season, der kørte jeg 53 reps med, hvad er det, 750 pund. Det er jo vanvittigt. I benpres, så det var også en af de hårde dage. Der var fandme ikke god ved. Så tallene er egentlig rigtig, rigtig fine. Men det er bare så interessant også, fordi altså både for agenter, men også for NFL-klubber, ikke, at de kigger utrolig meget på tal, ikke? Jamen, det gør de så rigtig meget. Jeg synes også, det er også sjovt, ikke, at sammenligne, fordi jeg kender også folk herhjemme, der squatter væsentligt mere, end jeg gør, og jamen også, der bænker væsentligt mere, end jeg gør, men den funktionelle styrke samtidig med, er ikke lige helt det samme. Noget, så det er sjovt at se, hvordan man er forskellig. Ja. Arbejder du meget på sådan noget som footspeed, altså hvor hurtigt du bevæger dig? Det gør vi rigtig meget. Det gør vi også som hold rigtig meget. Vores fysiske træner er fantastisk. Og hjælper os ligesom med, at det her det er det, du ikke er helt dygtig til. Det kan du gøre det her med. Vi har sådan nogle ekstra tider. Eller lige efter noget styrketræning eller andet, så hvis det er for eksempel, han synes, at vi skal lige have lidt af det her, så er det selvfølgelig noget, man går hen og spørger, har du et eller andet, du synes, jeg skal have hjælp til i dag, eller som du kan hjælpe mig med, jeg kan lige arbejde med. Jamen det kan du lige gå op og gøre, fordi han må selvfølgelig ikke være der, fordi der er regler for det også. Men at bare det, at han ligesom, fordi han holder også øje med os alle sammen i løbet af træninger og ting, så jeg ser, hvad mangler vi ikke, og ligesom tilpasser det til personen derefter, det synes jeg er super fedt. Og har du et eller andet, hvor du siger, okay, det her det skal jeg simpelthen arbejde på og blive bedre til? Det her det vil få, altså, måske gøre min værdi endnu større? Jamen det er jo, altså, for en fyr af min størrelse, der vil det altid være fleksibelig, altså være mere fleksibel og ligesom kunne spille lavere. Det vil bare altid være den der akilleshæl, man altid skal arbejde på. Og det er det også for mig. Så ned i knæet, ned med nummeren. Ja, lige præcis. Ja. Jeg så, du sammenligner dig selv med Nate Solder. Ja. Hvorfor lige ham? Fordi når jeg kigger på stats, så bygningsmæssigt, der minder vi meget om hinanden. Så derfor synes jeg, at det er sådan en af dem. Også fordi han er en yngre tackle. Jeg har det lidt svært med at sige, at jeg er ligesom Jake Long. For det synes jeg ikke, kvæg de har spillet så længe, er nogle af de bedste nogensinde. Ikke. Jeg vil helst ikke... Jeg har svært ved at tale for højt om mig selv, men jeg synes, når du bare kigger helt på papiret, så ligner vi hinanden meget. Spillestil måske ikke helt så meget, men vi minder stadigvæk lidt om hinanden der, synes jeg. Han er meget klog i hans spil, synes jeg. Det prøver jeg lidt at kopiere. Ja, og Patriots ville være et fint sted at komme hen. Ja, det ville helt sikkert. Men kan vi få at vide sådan, bare sådan helt eksklusivt, har du en favorit NFL-klub? Det er helt okay at sige Vikings. Jeg har været Washington Redskins fan i lang tid. Okay. Og det var grundet i, at jeg startede med at følge Sean Taylor og Brian Arakpo i college. Og de begge to blev draftet dertil. Altså ikke på samme tidspunkt, men de gjorde, og så tænkte jeg, det er min klub. Men efter jeg har været derovre i noget tid og ligesom har spillet med folk, der lige pludselig spiller forskellige steder, Så er det ikke så meget klubber, jeg holder med mere, så er det mere spillere, fordi jeg synes, det er da fedt at se sin kammerat på tv, ikke? Altså, der spiller for den ene eller den anden klub. Blandt andet en, jeg spillede backup for, der spiller for Vikings. Hvad med det? Shamar Stephen. Okay. Nej, han kommer ikke til at starte med den. hvem er der nogen, som du kan nævne, som du har spillet på hold med, som folk vil kende, når de sidder og... Dallas Cowboys første runde pick fra sidste år. Byron Jones. Ham har jeg spillet med. Kendall Reyes, han spillede jeg ikke med, men han var lige blevet draftet, da jeg kom derover. Spillede for Chargers i 3-4 år, og nu er han lige kommet til Redskins. Nogle Giants fans vil nok kende Jeremy Davis. Han er fjerde, femte receiver for dem. Ham har jeg også spillet med. Der er mange af sådan nogle, der har været, der ligger lige omkring at spille, og så hvad hedder sådan noget. Der ligger lige under det der med at komme ind. Altså de er tæt på, men de er ikke er der endnu, så det er også dem, jeg sidder her lidt ekstra på. Skal vi ikke bare få UConn's right tackle til at blive fast starter et eller andet sted, så når sæsonen den er slut? Det kunne være super fedt. Kunne det ikke det? Jo, det kunne være det sejeste. Hvis nu folk de sidder derhjemme og tænker, fuck, jeg vil gerne følge Andreas på nogle sociale medier, hvor finder man dig?
Jamen, jeg har en ven fra Silkeborg, der har lavet en Facebook-side, som hedder Andreas Knappe Football, som han styrer og laver alt for, og fylder det hele derovre. Udover det, så har jeg min Instagram, som er The Great Dane Dre, tror jeg nok. The Great Dane, og hvad sagde du så, Dre? The Great Dane Dre, fordi der er ikke nogen, der kalder mig Andreas derovre. Enten så er det Thor, eller så er det Dre, og det er Dre, når folk de kender mig. Så det er, jeg kan ikke huske, jeg mener det er The Great Dane Dre, men jeg kan ikke huske, om der er 02 efter, om det er mit Twitter handle, eller om det er mit Instagram. Jeg er sikker på, at de finder dig. Det er en af de der to. Fedt. Vi glæder os super meget til at følge dig, og tusind tak, fordi at, du har mulighed for at lave det her. Og så lige her til sidst, bare lige kort. Jeg håber med at sige, at du er bueskytte. Prøv lige ganske kort. Altså, hvad fanden? Altså. Jeg synes, da jeg var en lille knægt, der synes jeg, Robin Hood, han var ret sej. Og me too. Så jeg spurgte min far, om jeg ikke må prøve at skyde med bue. Så han, jo, det må du godt. Men hvis du skal starte til det, så skal du gøre, det 100%, eller så skal du ikke starte. Hvis du synes, det er sjovt. Så jeg prøvede det, og synes det var sjovt, og så endte det jo med, at det var det, jeg gjorde rigtig meget, da jeg var yngre, og har vundet en del Danmarksmesterskaber og jyske mesterskaber, både indendørs og udendørs. Og også været inde omkring bruttolandsholdet, ungdomslandsholdet, så det var fedt. Så blev jeg bidt af nogle andre ting, og så nu er det fodbold. Men jeg tror, hvis man skulle sætte et ord på dig, som du lige selv nævnte, så er det, hvis du gør noget, så gør du det 100%. Selvfølgelig. Sådan. Andreas Knappe, tusind tak for det her, og held og lykke i efteråret. Og mange så held og lykke i foråret også, når det bliver draftet. Mange tak.